alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg lave en sindssygt efterspurgt video, og det er min roomtour, og det er for sindssygt, at jeg skal lave den her video nu. Altså det er virkelig, wow, jeg har virkelig ventet længe, og jeg har sådan haft lidt sådan omrokering og sådan lidt, hvad siger man sådan, room makeover-agtigt på mit værelse her på det sidste, hvor jeg sådan har skiftet nogle puder ud og planter og alt sådan noget, så jeg kunne gøre mit værelse hyggeligt, og også en masse billeder, jeg har fået hængt op. Og jeg er super, super glad for mit værelse, og jeg håber egentlig også bare, at I kan lide det, og I synes, den her video er inspirerende at se. Og ja, så lad os egentlig bare få kigget på mit værelse. Woo! Okay, så det første, man ser her, det er selvfølgelig min dør, og lad os egentlig bare gå ind på mit værelse. Og så ser det egentlig bare sådan her ud, når man kommer ind. Jeg kan lige hurtigt sådan give sådan et hurtigt overview-agtigt. Så det er egentlig bare sådan størrelsen på. Så det første, man egentlig bare lige ser her, det er min dør, og den er bare helt almindelig hvid. Og ja, og så her ved siden af, så har vi min ene softbox, den anden har jeg godt nok ikke pakket ud, jeg ved ikke lige. Ja, ja. Og så har vi min vasketøjskurv hernede, som er bare sådan hvid en fra IKEA. Og ved siden af her, der har vi mit tøjskab. Tøjskabet, det er ligesom fra IKEA, og her, der har jeg ligesom sådan en Kenzo-pose. Ja, jeg ved ikke. Og nedenunder, der har jeg bare alt muligt lort. Jeg har nogle blade og noget alkohol, og ja, og så kan jeg se dernede, der gemmer jeg nogle poser. Det er sådan, ja, jeg gemmer alt muligt lort, det der skab. Og ovenpå, der har jeg de der to sådan kasser, hvide kasser, hvor den ene, der er sengetøj til, når Nicolaj er ved mig, og den anden, der er ligesom sportstasker og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er i den der anden en. Hvorfor er den her overhovedet? Men ved siden af mit tøjskab, der har vi min tøjgren, og ja, det er en tøjgren, som jeg selv har lavet. Det er i hvert fald en gren, jeg selv har lavet, spraymalet, fundet i skoven og så hængt op med nogle wire i loftet. Spoilerne, de er fra, jeg ved faktisk ikke, jeg tror man kan få nogle lignende IKEA eller søsterne grene eller sådan noget. Og så har jeg egentlig bare mit lalabalien tørklæde hængende der, og så har jeg sådan delt det lidt op i farver, for det synes jeg egentlig bare er pænt. Og så hernede for enden, der har jeg også lige nogle tasker til at hænge. Først der har jeg min taske her fra Dave, sådan en stor weekendtaske-agtig. Og så har jeg en lille taske der, som er fra Another Stories, og så har jeg min Sattiget Voltaire-taske yderst. Jeg synes egentlig bare, at det er en mega fed sådan ting at have på sit værelse, sådan en tøjgren, fordi det er anderledes end bare et tøjstativ. Og her ved siden af mit tøjstativ, der har jeg sådan to lamper der i loftet, og jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor de er fra, men jeg tror, man kan få nogle lignende IKEA eller ID-møbler eller sådan noget. Og så hernede ved siden af mit skrivebord under lamperne, der har jeg ligesom sådan en taske til min trækperson. Min trækperson, den er godt nok pakket ud lige nu, men den ser jeg senere, og så har jeg bare lige nogle andre tasker til noder og så videre. I min vindueskarm til højre, der har jeg en plante der fra IKEA, og så har jeg to lys også fra IKEA duftlys. Og i den anden side her af min vindueskarm, der har jeg en anden plante fra IKEA, og så sådan en kubusdage fra Bajlassen. Den er mega fin. Og så har jeg en lille creme liggende der, det er fordi den skal være kold, så den er fin nok at ligge i vindueskarmen. Og så har jeg nogle nåle der, jeg ved ikke lige hvad jeg skal gøre dem, så de ligger bare der. Og så nedenunder min vindueskarm, der har jeg mit skrivebord. Mit skrivebord, det er fra IKEA, og jeg synes egentlig bare det er mega fint. Jeg sådan har de samme møbler fra IKEA som den samme lige. Og det eneste jeg ligesom har til at stå på mit skrivebord, det er de her billeder, hvor jeg først har et billede af Nicolaj og jeg fra da jeg var i Tyrkiet i 2014, og det er i hvert fald nogle år siden nu. Og så har jeg et billede her fra da jeg havde sidste skoledag i 9. klasse, og så har jeg et billede fra da jeg blev konfirmeret med min klasse. Og så har jeg et billede her, jeg fik af min veninde Katrine i konfirmationsgave med en masse billeder og også sådan en masse minder. Det er i hvert fald mega hyggeligt. Jeg elsker sådan her personlige billeder til at stå. Det gør i hvert fald værelset sådan lidt mere personligt, synes jeg. Og så har jeg egentlig bare min stol, som jeg er ret sikker på faktisk bare fra Bilka. Ja, meget nemt. Og så nedenunder der har jeg bare alt muligt lort, ligesom alle andre steder. En masse Royal Copenhagen og nogle garterstøvler, sådan noget en form på, og en lille skraldespand, som jeg ikke bruger, og ja. Ja, ja. Man skal jo opbevare tingene nogle steder. Vi har ikke så meget plads herhjemme, så det bliver nødt til at være en skrivebord. Så ved siden af mit skrivebord her, der har jeg ligesom mit spejl, og det er egentlig bare fra IKEA. Og ved siden af her, der har jeg så min sådan, hvad siger man, sådan en trappe-agtig, også fra IKEA. Hele mit værelse består sgu næsten af IKEA. Og det er egentlig bare make-up og alt muligt, jeg har på den trappe. Nederst på trappen, der har jeg den her hagekasse, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad der er i den. Den står der bare. Så på det sådan næste trappetrin her, der har jeg så min sådan, hvad hedder det, make-up holder, hvor jeg har alt mit make-up i. Og hvis I spørger, om jeg skal lave en make-up samling, så ved jeg det ikke helt, fordi jeg har ikke så meget, som I kan se, så jeg ved ikke, hvor interessant det er. Men skriv meget gerne, hvis I stadigvæk vil have det. Altså, jeg ved ikke lige, hvor interessant det er. Og så på min næste trin her, der har jeg sådan de der to akrylbokse ting fra
Søsterne Grene, tror jeg, hvor jeg egentlig bare har alle mine make-up-børster i. Og så herover der har jeg også sådan en akrylboks, og jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra. Men den, der har jeg bare sådan lidt af hver, nogle øjenskygger og læbepomader og så videre. Og på den næste hylde her har jeg endnu en akrylboks, som er fra Lommes Copenhagen, tror jeg det er. Og der har jeg bare nogle neglelakker og læbestift fra MAC og så videre. Så den er også super glad for, mega fin i hvert fald. Og det næste trin her, der har jeg ligesom en akrylboks også igen. Med en hel masse smykker og elastikker, og jeg ved ikke hvad. Og ved siden af har jeg bare mine 4 sådan yndlingsparfumer. Helt øverst, der har jeg egentlig bare min hagehånd, som ligesom lige laver sådan et håndtegn, yeah. Og så har jeg egentlig bare min MAC Fix Plus og en børsterens, som jeg ikke bruger rigtigt. Jeg er så dårlig til at rense min børste, det tror jeg næsten alle piger er. Og ved siden af min trappeting-agtige noget, der har jeg det her natbord, som også er fra IKEA og samme mærke som de andre, eller sådan linje, eller hvad man siger. Og så ovenpå, der har jeg de her hagekasser, og jeg synes, de er så fine. Altså, jeg er virkelig glad for dem. Jeg synes bare, de er så cool og lækre og mega fine. Ej, jeg elsker dem virkelig. Og så ved siden af, der har jeg det her lille lys her fra Hage, som også bare er mega fint. Den er lysestag-agtig. Og så ved siden af har jeg et vækkeur, som ikke virker. Jeg synes bare, det er pænt til at stå. Og ved siden af, der har jeg en håndcreme, som er fra et mærke, der hedder Nuskin. Og det er bare en rigtig god håndcreme, som jeg bruger hver aften, når jeg går i seng. Og så har jeg egentlig bare min lampe her, som også er fra IKEA. Og så har jeg egentlig bare min bil liggende, og så sådan en lille ledningeholder ting. Ja, den er virkelig grim, men det er ret cool på en eller anden måde. Og så havde jeg sgu egentlig bare lige et til vindue, og i højre side af det, der har jeg de her ting fra Royal Copenhagen. Først sådan lidt fadagtigt, det synes jeg bare er mega fint. Og så har jeg nogle lysestage ting holder, hvor der egentlig bare er lys nede i, som I kan se. Yay! Men ja, det var mega fint, synes jeg. Siden af her, der har jeg de her to fugle, som Preben, min mors kærestes far, har lavet, tror jeg. Og jeg synes egentlig bare, at de er mega nuttede. De minder sådan lidt af sådan noget Kai Boysen-agtigt. Ja, mega cool i hvert fald. Og herovre i venstre side, der har jeg to planter fra IKEA, som er mega fine, synes jeg. Og så har jeg egentlig bare et lys fra et mærke, der hedder Skandinavisk, og i duften fjord. Og ja, jeg synes bare, det er mega nuttet i hvert fald. Og så er vi sgu egentlig bare nået til min sengested, og jeg elsker det her, helt seriøst. Jeg synes, det er så fint. Min seng, den er vist fra ID-møbler, og ja, det er bare sådan helt almindelig boksmadras-agtigt noget. Og så mit sengetøj, det er også fra IKEA. Men så har jeg egentlig bare mine puder her, som også er fra IKEA. I hvert fald nogle af dem. De grå puder, de er fra IKEA. Og det er de der pelspuder også. Jeg synes bare, de er mega nuttede. Og så min blå pude, den er fra et mærke, der hedder Cozy Living. Og jeg købte i Salling, og den koster sådan 350 kroner. Det synes jeg er ret dyrt for en pude. Men jeg synes, den er så pæn, så jeg kunne ikke lade være. Og så har jeg den her lille søde pude, som er fra min, hvad hedder det, grænkusine, der hedder Josefine. Og den er så nuttet, den fik jeg i 18 års fødselsgave. Og jeg glemte den og viste den i mit fødselsgavehaul. Hvilket er mega dårligt. Men den er så fin, og jeg er mega glad for den. Jeg synes i hvert fald bare, at det gør det mega nuttet, sådan lige der står Ida. Og så over min seng, der har jeg ligesom den her lyskæde, som er fra Bilka, tror jeg. Den er i hvert fald mega fin, og jeg er mega glad for den. Og så er der de her sindssygt fede billeder, altså jeg er sådan virkelig glad for dem. Og de er faktisk fra mærket Desenio, og I har mulighed for at ligesom få 25% fra i dag af, tirsdag den 24. januar til på torsdag den 26. januar, ved at skrive IDA25 i rabatkodefeltet, når I køber noget derindefra. Før havde jeg ingenting til at hænge der, og så fik jeg de her billeder, og det gjorde bare værelset så meget federe på en eller anden måde, synes jeg. Men det første billede, så hængte det sådan et Make Your Dreams Happen, og så har jeg det her store billede, sådan blåt maling-agtigt, synes jeg bare er mega cool, fordi jeg kan godt lide blå, jeg elsker blå. Og så har jeg det her mega cool billede, hvor der står fashion, og ovenover står love, og det der fashion billede, det er sindssygt populært alle steder, så det er bare mega cool. Og så har jeg det der billede, som er sådan en dame-agtig med en kæmpe læber, som er sådan lidt blålig-agtig. Jeg synes i hvert fald, det passer bare sindssygt godt sammen. Jeg er sygt glad for det her sådan set-agtig, jeg har fået lavet. Og de her billeder vil selvfølgelig være linket nede i beskrivelsesboksen selvfølgelig, så jeg kan gå ind og tjekke dem ud. Jeg er i hvert fald sygt glad for de her billeder. Og så er jeg så heldig at have mit eget fladskærm, og det her har jo normalt været nede i vores stue, men så fik vi et nyt fjernsyn, og så fik jeg det. Yay! Men ja, jeg elsker simpelthen bare det her sted på mit værelse. Jeg synes, det er så lækkert og hyggeligt. Altså, what, jeg elsker det virkelig. Og så har jeg det her lille bord her, som også er fra IKEA. Oprindeligt købte jeg det som et natbord og brugte det også som natbord, men det gør jeg ikke mere. Og jeg synes egentlig ikke helt lige, det passede sammen over til min seng mere, så det står der og er super fint til opbevaring. Jeg bruger det i hvert fald sindssygt meget til opbevaring. Altså, jeg har alt muligt lort i de der skuffer, så jeg gider faktisk ikke rigtig åbne dem, fordi det vælter bare ud af dem, hvis jeg åbner.
Men nede på siden af mit bord, der står min skoletaske egentlig bare. Så oven på mit bord, der står de her lysestager, som er fra IKEA igen, og jeg synes bare, de er mega fine. Og så har jeg den her lille abe her, som jeg fik i fødselsgave, og den er så fin. Den skal forestille sådan mig, eller hvad man siger. I hvert fald min uniform i garden. Og så har jeg jo tampen med også, så det gør det jo bare endnu bedre, at den lige har en stav der. Og ved siden af, der har jeg egentlig bare min sådan, hvad hedder det, vase fra Royal Copenhagen, og så bare nogle roser i. Jeg elsker hvide blomster, og det køber jeg virkelig tit til at have i den der vase. Jeg synes i hvert fald bare, det er mega fint. Jeg er super, super glad for den. Og så har jeg egentlig bare min trækperson stående her ved siden af, og det er en super, super god idé at have en sæson stående fremme, fordi så får man det bare brugt lidt mere, i stedet for at det bare ligger i tasken. Så ja, og så synes jeg egentlig også bare, det ser pænt ud at tage stå. Og ved siden af, der har jeg egentlig bare den her stol her, som også er fra IKEA. Så har jeg en hel masse puder, eller puder en masse, en pude og nogle tæpper og ja, fake pels og sådan noget der i. Og så hvis vi tager et kig sådan over de her ting, der har jeg de her billeder, som også er fra Disneyo, og som I selvfølgelig også kan få rabat på. I kan få rabat på alle tingene derinde fra. Men det første billede, jeg har, det er det der billede, der hedder Inhale the Future, Exhale the Past. Og ja, jeg synes bare, det er mega fint. Det er et vildt godt citat. Og så har jeg de der, hvad hedder det, sådan sommerfugle ved siden af. Jeg synes bare, de er mega søde. Og så har jeg det der kæmpe overtegn ved siden af. Og det synes jeg også bare er mega nice. Men ja, det her var egentlig bare min roomtour. Og jeg håber mega meget, I nød at se med. Husk selvfølgelig, at du kan få 25% rabat inde på Disneyos hjemmeside. Fra i dag, tirsdag den 24. januar til den 26. januar på torsdag. Og ja, der skal du egentlig bare skrive IDA25 i rabatkodefeltet, og så får du egentlig bare 25% på hele din ordre. Og jeg har selvfølgelig linket alle billederne, som jeg har fået fra Disneyo, nede i beskrivelsesboksen. Og ja, jeg håber rigtig, rigtig meget, at I kunne lide den her video, og jeg synes bare, at det er mega fedt endelig at kunne vise jer mit værelse. Skriv meget gerne, hvad I synes om den her video, og så ses I bare i næste video. Hej!